Hej så, velkommen til den her video. Min far sidder og arbejder lige nu. Det kan jeg lige godt høre. Jeg sidder bare lige herude og ser lidt film af mig selv. Og hvis I kender nogen fra min klasse, der hedder, eller det gør I ikke, men hvis nogen var fra min klasse, så den her video, så Dagmar Alexander har også en YouTube-kanal, og det er meget fedt, og jeg har lige fået den. Så det var faktisk vildt fedt, og i morgen så skal jeg på ferie, så kan det ikke være, det kan ikke være, at jeg filmer om morgenen, fordi der skal jeg sove i bilen. Men jeg filmer, når vi er halvvejs derover, så ja, hvor jeg filmer. Hej lige nu. Nå, okay. Ja. Vi ses i næste video, jeg ved ikke, om jeg laver en. Men ja, hej.